Bidstrup, så kunne jeg godt tænke mig at komme lidt ind på Danmarks Radio. Ja. Fordi de er jo også forpligtige i Bidstrup. Ifølge lov om radio- og fjernsynsvirksomhed, paragraf 7, stykke 1, der blandt andet lyder, at Danmarks Radio er forpligtige til alsidighed og at lægge vægt på saglighed og upartiskhed. Bidstrup, efterlyder... Det er sådan noget kling-klang. Altså, det er der jo ikke nogen som helst, der nogensinde i hele Danmarks Radio-historie tager alvorligt, og der slet ikke efter 1968, hvor man har besat radiohuset. De er jo i den grad et ensidigt landsforræders propagandacentral i Danmarks Radio, ikke spor andet. Jamen, Bidstrup, hvem har så ansvaret for, at Danmarks Radio overholder denne kling-klang alsidighedslov? Jamen, der er jo ikke nogen, der har ansvar for noget som helst i Danmark. Magten, altså når du taler ansvar, så taler du jura, og når du taler jura, så taler du magt, for det er jo magthaveren, der fastsætter, hvad der skal være juraen, hvad der skal være lov og ret. Og så længe man indretter Danmarks Radio til magthavernes velbehagelighed, så er der jo ikke noget som helst, der tænker på at komme med nogle juridisk sanktion eller ansvar eller noget lignende plider og plader. Det der bare er sandheden, det er, at man groft udnytter til at lave noget aldeles kvalitetsløst plider og plader fra dem, der producerer Danmarks Radios programmer, og det lever man stort og fedt på med et personale, der formentlig er et eller andet med 14 gange så stort som det, der var brug for til at lave en kvalitetsradio og kvalitetsfjernsyn. Men det er nu engang noget, som man har lullet sig i søvn med lige fra, at det blev et statsforetagende ved sin stiftelse der tilbage i 1920'erne. Og det var jo det, der var fejlen, at man gør sådan foretagende til faktisk en art propagandaministerium for magthaverne.